bølle med på egen film. Husk at like alle mine film ude på YouTube med min lille søde hundevalp Bølle. Jeg bliver rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube med min lille søde hundevalp Bølle. Og nu skal vi ud og gå en tur, mig og Bølle. Vi skal på apoteket. Og der skal vi mødes med min kæreste Louis. Sådan der, så skal vi lige videre ned. Så, og der er lige med igen, en lille hundevalp Bølle. Sådan der. Nu er vi på vej ned med elevatoren. Så skal vi ud af elevatoren. Sådan. Og vi lige lidt mere med på en film. Så er det der. Det gør de. Sådan der. Thank you.